har fået den her kreative udfordring over at skulle skrive en sang på 24 timer. Og det har jeg jo så det udfordring, jeg har valgt at tage op. Og jeg arbejder så lidt med sådan med meget moderne musik. Jeg arbejder sådan med altså tager og blander ting sammen, som jeg har hørt, ikke? Som ting jeg oplever, og så gør jeg det bare, ikke? Og det har jeg selvfølgelig valgt at spille på det her PCM Sound E18L Technics orgel, som jo altså det har taget lidt tid at programmere det der, for nu er vi henne i det vil være eftermiddag, jeg har haft den her udfordring lang tid. Det tager lang tid at programmere, men nu synes jeg bare simpelthen, vi skal høre den, og den kommer her. Martin. Nu er det altså ikke sikkert, det bliver jul, når du står og falder. Du er mærkelig. Dumme. Johnny! Et rygesvin med en høste hjørnestøller. Johnny! Landsbytossen Kornfod. Der har du et navn. Johnny! Ja, så vil jeg jo så gerne sende den her udfordring videre til Martin og til Alexander McKenzie og til Andreas Madsen i Kina. Og han er sej. Og til PPV eller fotorealistisk panter. og til En mellemting mellem en frø og en skildpadde. Og han er sej. Kagerullen hen over chokoladen, sådan her, og vupti, opstår der en fin lille snemand med hat på.